Hvad så allesammen og velkommen tilbage til endnu mere Minecraft Hold op, det er længe siden vi har det her spil her Men velkommen til Overcraft Sådan set 2, whatever Det er hvad vi kalder det, i hvert fald ind på Discord Men jeg ved hvad, vi kan lige så godt bare kalde det Overcraft Velkommen til den nye server øh, Jeg skal vise jer rundt i dag Og så skal vi starte en miniserie Tænker jeg øh, Så ja, lad os, lige, lad os lige hurtigt komme til sagen den her server afhænger selvfølgelig af jeres aktivitet, både på de her videoer, men også inde på, øh, inde på serveren. I skal selvfølgelig ind og spille. Det er fuldstændig free-to-play. Der er ikke noget, øh, jo der er, der er købbare ranks, men det gør ingen sådan fordel, øh, der gør at øh, du lige pludselig bliver OP. Det er simpelt støtte øh, og sådan nogle små smarte ting, der kommer flere hen ad vejen. Men serverens livstid afhænger simpelthen af jer. Så skynd jer, hvis I, I forvejen ikke har tjekket serveren ud, skynd jer ind og, øh, og spil herinde, få jeres venner herinde, Hygge jer, øh, det er survival, der er alt muligt andet, det kommer vi til, øh, og så smid et like på videoen, og hvis du i forvejen ikke har subscribet, så gør det lige det, men velkommen til Overcraft, øh, og husk nu at læse de skide regler der, det er virkelig ikke så svært, det er virkelig virkelig ikke svært, det er simpelthen skrådstræk rules, Boom, sådan der, skrådstræk rules 2, bla bla bla, ikke? altså, så behøver det virkelig ikke være sværere. Vi har en tutorial til jer, der nu rigtig gerne øh, vil kunne finde rundt her på serveren, og dens mechanics, så som øh, NPC'erne der, og hvordan man claimer, og alt det der andet der. Men, det har vi selvfølgelig ikke brug for, fordi vi er eksperter. Øh, men simpelthen her, læs venligst. Der står der simpelthen lidt om serveren, så som at vi har Mob Skyblock, Asset Island, og der kommer meget, meget, meget mere. Blandt andet sådan en lille, øh, Ja, Der er to game modes øh, in the works lige nu. Der er en parkour. Og ikke bare en normal parkour. Men sådan nogle virkelig sådan større maps. Øh, hvor man så kan slå sine rekorder. Øh, og så er der et eventyrs game mode. Øh, men det kan jeg ikke sige for meget om endnu. Men. Det er simpelthen en ting der kommer her. Så kom nu ind og spil på serveren. Det er super hyggeligt. Øh, den her bog den går mere i dybden med det. Og hende her hun siger simpelthen bare alting på en gang. Job vores Discord-server, det her, det er øh, Overcrafts Discord-server. Vi har selvfølgelig, eller jeg har selvfølgelig også min egen. Øh, den kan man også finde under Overcrafts server. Men, øh, men ja, vi har simpelthen også en shop. Det her, man kan købe via VIP, det er en månedlig betaling. Og server ranks, det er øh, permanent øh, betaling af et rank. Og så beholder man det altså for evigt. Men så her har vi sporen, og det er selvfølgelig super super smukt Kommer man ned her for enden Der er selvfølgelig også warps Det skal jeg lige huske at nævne, det bliver også nævnt dernede Du kan hurtigt komme frem og tilbage, okay? Du kan hurtigt komme frem og tilbage Du behøver ikke rende herfra hele tiden Deroppe har vi en skyblock portal øh, Og hernede der har vi en mobberene Det skal jeg selvfølgelig også vise jer øh, En masse af Men det er simpelthen her Hvor at survival, øh, dit survival eventyr Du kan se det her, det er vores survival items der kan man simpelthen gå derned og kæmpe sammen med nogle venner, øh, og så simpelthen øh, få øh, belønninger ud fra din indsats. Så gas, øh, yes, det står også lidt der. Så bare tryk der, og så kan du vælge en klar, og så kan du se, hvor langt du kan komme. Der er også et leaderboard til det. Anyway, vi har Skyblock der, og så har vi selvfølgelig også Asset Island lige hernede. Og det er Asset Island, jeg tænker på at lave en lille serie med, øh, simpelthen, fordi det er min yndlings af de to der. Vil I også gerne til Skyblock? Vil I gerne se mere af Asset Island? Smid et kæmpe stort fedt like. Men med det sagt, jeg hilser lige mig selv. Og så tænker jeg simpelthen bare, at vi hopper en tur ind i, øhm, ind i hvad hedder det, øh, den her portal her. Men inden vi gør det, så bliver jeg altså nok lige nødt til at, at reset min ø, fordi jeg har gjort noget testing øh, så man får ikke den her oplevelse. Men når du går ind i portalen, så får du simpelthen valgmulighederne. Øh, det her det er Asset Island valgmulighederne. Der kan godt komme flere øer i fremtiden, afhænger af, hvor meget I spiller herinde. Men øh, jeg tænker simpelthen bare, at vi tager originalen. Sådan der. Vores ø er ved at komme. Og bum. Sådan der. Der er simpelthen en kylling. Nå, men, men prøv lige at se det her. Ikke? Velkommen til. Hele. Øh, valget, det er giftigt. Så øh, pas på. Og for lige at bevise det, det kan vi da godt lige tænke af. Øhm, så, så badet rimelig gift, Ja. Det er rimelig giftigt, okay? Så det så vi lige der. Vi så det altså lige der. Det er meget giftigt. Så lad være med at bade i det. Øh, nu havde jeg godt nok noget spawn protection, så der gik lige lidt længere tid, inden at vi begyndte at tage skader. Men, men det er pointen, okay? Det er altså pointen. I kan så svømme i vandet. Øh... Uh, så so, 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 so I skal finde ud af, hvordan man gør det er bedst Water breathing til gengæld Det gør, at man godt kan være nede i vandet Hvorfor er der en kylling der? Øh... Uh, okay Water breathing, det gør, at man godt kan være i vandet Indtil den løber tør Er jeg rimelig sikker på Hvis I hopper ned med jeres uh, Water breathing potion Og I dør, så blame mig uh, <laughs> I kan altid reset jeres ø, okay? I kan altid resette jeres ø, hvis I laver en upser. Eller tager ordre imod mig. Uh, for mig hedder det. Men uh, ved hvad? Men det er sagt. Velkommen til. Uh, smid like allerede nu. Nu har jeg sagt det 500 gange. Men det er altså vigtigt. Vi nakker det her træ her. Fordi det gør man jo i, uh, i Skyblock og Asset Island. Og så skal vi allerede plante et nyt. Og vi planter et lige der. Bare uh, bare, bar, du skal altså ikke dø. Så ved du hvad? Kan du ikke lige komme med mig her? Og så stiller der. Åh, oh, oh, jeg skal ikke gå i vandet. Kan du ikke blive der? Bliv lige der. Og så lad være med at hoppe ud i vandet, ligesom den her dumme kylling. Op mig. Okay, du er bare dum. Øh, vi har alle de her ting her. Og for at vi sådan kan fortsætte bare sådan nogenlunde gennem det her eventyr her, så har vi selvfølgelig nogle challenges. Og bummelum, cobblestone, exchange og... Seed Exchange og Cactus Exchange. Der er simpelthen en masse challenges her, som I kan prøve at komme igen. Jeg var, Oh my god. Okay, det var en hurtig dykker. Okay, okay, okay. Super. Okay, vi overlevede. Og det er også det vigtigste. Det er altså også det vigtigste. Men ved du hvad? Øhm, her er vi simpelthen. Og der er de her challenges her. Og de her challenges, det er simpelthen Øh, hvor jeres måde at komme frem her i spillet. Fordi I kan nemlig komme hele vejen til end. Hele vejen til dimensionen end. Øh, via de her challenges. Her. Så lad os se, om vi om vi kan klare det. Lad os se, om vi kan klare det. Øh, for det første, så skal vi have noget cobblestone på os. Og det kan vi først få, når vi har lavet en cobblestone generator. Og hvordan gør vi så det? Ja. Øh, yeah. Hvis vi lige graver os en lille smule ned her, så kan vi se, at der er et hemmeligt sted. Og det er selvfølgelig en spoiler til jer, der ikke lige har, har spillet det selv. Men ved hvad? Lad os lige grave os lidt ned her. Og hvad har vi her i den her kiste? Vi har simpelthen de her lækre ting her. Sådan der. Og så er der simpelthen et hul her nede. Jeg tænker, at vi, vi tager vores kiste her. Og så hopper vi op. Vi gør sådan her. Vi gør sådan her. Vi gør sådan her. Og vi gør sådan der. Bum! Skide godt. Nå, men hvordan laver man så en uh, generator her? Jo ser du Hvis vi graver os ned i vandet, så dør vi Øhm um, oh gud, jeg vil gerne have de sticks Øhm um, Så, så hvordan, hvordan, hvordan gør vi? Hvordan gør vi gutter? Um, det, den korte, det korte svar er at Jeg har faktisk absolut ingen idé Om hvordan vi kan komme i gang hurtigst oh, Det var ikke det jeg mente Sådan er um, Hvis vi laver en pumpkin for, Vi vil bare gerne have så meget sand og, og dirt så overhovedet muligt Det kunne vel altså være lidt lækkert um, Det kunne også være Nej Nej Okay det kan vi ikke Okay, det vil blive nat. Det er selvfølgelig fedt. Men øh, må det ikke, der, jeg tror sgu ikke, der spawner monstre her. Ved du hvad? Jeg finder på en måde at lave en generator på. Okay, jeg fik simpelthen den der geniale idé, at jeg kunne jo få vandet udefra. Åh, øh... Oh, Gud. Jeg fortrød, jeg fortrød, jeg fortrød. Åh, oh, my God. Åh, oh, det var uhyggeligt. Okay, jeg kan jo lige i tanke om, der er vi omringet af vand. Så vi kan selvfølgelig få vand, hvor som helst fra. Det er ikke vand, der skal være problemet. Uh, selvom vi bare kunne tømme vores lave bucket. Men, hvis vi lige gør sådan her. Er det vand, der skal... Uh, jeg kan virkelig ikke huske det. Jo, jeg tror det er sådan her. Og så hvis der kommer vand her fra siden. Og så kommer der lave her. Laver det så koblestående der. Det gør det. Yes. Okay. Skide godt. Skide godt. Øhm, uh, ej, er det godt, var det godt, var det godt, var det godt. Okay, så nu kan vi lave, øh, vi kan lave en workbench, sådan. Øh, jeg vil helst ikke bruge nogen som helst form for materialer på at lave den her cobblestone generator. Jeg er godt nok lidt dum, whatever. Øh, er det her, vi har vores stige Nej. Det er her, vi har den. Okay, så... Lige en enkelt dødt blok væk her. Åh oh, Gud, jeg tør ikke rigtig grave noget. Um... Okay, vi graver også lige op her. Okay. Uh, vi har. Ja, vi har det, vi skal bruge. Uh, hvis vi lige hurtigt laver en pickaxe, Sådan der, Så tør jeg min lidt mere. Så hvis vi fjerner den der. vi Fjerner den der. Aha, der var en lampe. Uh, hvad sker der, hvis vi fjerner den her? Ingenting. Hvad sker der, hvis vi fjerner? den her. Så kommer der selvfølgelig sand ned. Ja, det er sjovt. Det vandt, det vandt, det vandt, det vandt det vand. Oh my god. Åh, oh, no, no, no. Det er lave. Og det lave, det er vist for forever nu. Øhm. Uh, smadrer det torch der? Okay, det var dumt. Okay, så det er simpelthen den her blok her. Det var det heller ikke. Okay, det er deroppe. Okay, nu, nu har jeg den, nu har jeg den, nu har jeg den. Det er et rigtig dårligt system, vi har lavet her. Okay. Okay. Nu har vi den. Vi har den, vi har den, vi har den. Det her, det er den ringeste cobblestone generator, nogen nogensinde har set. Men ved hvad? Den virker. Sådan. Så lang tid kunne vi bruge på det. EA yeah, Challenges. Cobblestone Generator. Ja tak. Og så har vi så nogle tools her. Hvor er det lækkert. Så fik vi simpelthen lige nogle gratis tools. Simpelthen. Det er simpelthen lækkert. Okay. Nu kan vi så småt begynde. Øh, på vores lille eventyr her. Øh, det går nok. Okay. For det første. Øh, det første vi gør. Det er at vi lige hurtigt laver nogle flere sticks her. Er det stadigvæk sådan her man gør? Jeg kan ikke huske, hvordan man... Okay. Lidt flere stiks. Er det stadigvæk sådan her, man gør? Ja! Yeah! Okay. Skide godt. Øh, hvis vi har vores trapper her. Sådan der. Bummelum. Okay. Skide godt. Så nu har vi simpelthen... Den her engang her. Og det er lækkert. Vi har... Brugt minimale materialer. Okay. Minimale materialer. Hvilket jo selvfølgelig er super lækkert. Mm, det vi gør nu, det er, at vi skal selvfølgelig... Der var en iron pickaxe i, i, i kisten, det havde jeg så ikke engang lagt mærke til. Men ved hvad? Det var ikke dig, der skulle smadres. Ikke dræbe mig. Thank you. Øhm. okay. Ja. Yeah. Yeet. Sådan der. Skidegodt. godt. Det var dig, der skulle smadres. Easy peasy. Lemon squeezy. Åh, oh, hvor er det lækkert. Ja, tak. Okay, så nu har vi simpelthen en måde at få cobblestone på. Hvilket vil sige, at vi kan udvide vores island. Hvor er det lækkert. Hvad har vi af challenges her? Mm. Okay. kaktusfarm. Easy. Øhm. Uh, skal sådan set bare have 10 kaktus. Hvor well, det er nemt nok. Uh, hvis vi lige tager en enkelt kaktus her og placerer den herover, så har vi to farm. Uh... Jo jo. Jo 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 uh, Og du skal passe på bare bare, fordi at uh, dig er faktisk rigtig bange for at miste uh, et eller andet tidspunkt. Mhm. Mm Torches. <laughs> ja tak. Lad os uh, da tage nogle flere. Okay. Jamen. Så er det vel bare at mine noget, noget cobblestone her, tænker jeg. Så, øh, lad os få fat i noget cobblestone. Øh. Der er en lille chance for, at, øh, at vi får noget godt herfra. Øh, og alt afhængig af vores level øh, her på øh, Asset Island og Skyblock. så øh, bliver generatoren her bedre. Hvilket jo er super. Det her det er dog en åndssvag måde at gøre det på. Men hvad vi laver den op i fremtiden? Det kunne jo være, fordi det her det er jo en server. Det kunne jo være, at øh, jeg kunne invitere jer over på min ø. Og komme med et episode. Det kommer jeg på, hvordan I, I, I modtager det her. Men ja, øhm, yeah, skal vi ikke... Øh, den, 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 snak, den tager vi skulle se der, tænker jeg. Hvis vi får 64 cobblestone, så kan vi få 4 gravel. Det er nok ikke lige det, sådan det det mest handige, tænker jeg. Men uh, fair nok. Fair nok. Uh, hvad jeg tænker dog. Jo, okay. Lad os lige få de der hurtige uh, cobblestone blocks. Jeg tænker lige hurtigt, at jeg gør sådan her. Så er de måske lidt nemmere at gribe. Ja, det tænker jeg. Okay. Så jeg får lige fat i uh, 64 cobblestone her. Og så kommer jeg direkte tilbage til jeres ansigter. Der kom simpelthen gravel i den der. Øh. Okay, det gik lidt for hurtigt. Det gik lidt for hurtigt, det der. Um, så det er selvfølgelig bekymrende, hvad jeg har lavet ovenpå. Um. Oh, nej Yes, yes, det, det er så det, vi har lavet her. Okay. Sådan. Okay, vi har simpelthen altså vores sten. Lad os klare den her challenge. Ja, tak. Vi mistede vores sten, men vi fik noget gravel. Ej, hvor er vi heldige. Okay. Øh, hvad skal der ske nu? Hvad skal der ske nu? Okay. Øh, logs exchange. Ja, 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 den er også easy enough. De fleste her, de skulle gerne være rimelig nemme. Men også tidskrævende, selvfølgelig. Man kan altid tjekke sit level her. Øh, vi har en død, så det er selvfølgelig en lille smule... Øh, øh, Piss. Men, øh, øh... alt afhængig af, hvor godt du klarer dig. Jamen så, øh, Jeg tror bare, jeg stopper. Jeg tror bare, jeg stopper. Det er i orden. Og lige så stille flyder han op igen. Jamen, vi venter. Vi venter spændt. Det gør vi. Okay. Øh, det virkede jo optimalt, det der. Okay, jeg mister min tårbrødighed. Jeg mister min Kom nu. Op, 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 op. Oh my god. Okay, skide godt. Mm, der. Smukt. Perfekt. Sådan der, jeg vil gerne have mere plads Lad os lave noget mere plads Øh Der skal vi godt nok bruge en øh, en, en, en workbench her ja. Sådan der, simpelthen så optimere Pladsen, eller optimere Vores, øh, hvad hedder det Cobblestone, så godt Som overhovedet muligt Okay, okay, okay Sådan der Stopper det vores waterflow Det gør det ikke, nej, det er det der er smart Okay, skide godt nu har vi simpelthen meget mere at stå på, hvilket jo er super. Vi har, lidt mere, vi, vi har lidt mere plads, og det er lækkert. Det er sådan, jeg godt kan lide det. Men ved I hvad, jeg vil have mere plads. Jeg vil have meget mere plads. Øh, så, så der er ikke andet end, uh, end at blive ved her. Uh, det er jo selvfølgelig super. Uh, det er jo selvfølgelig det mest spændende ved uh, Skyblock og Acid Island, det er at stå her og hugge sit cobblestone. Øhm, um, ja, yeah. jo, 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 det er selvfølgelig super fedt, um, <laughs> nu har vi simpelthen 64 og 1, øh, Copper Store, så lad os se, hvor meget vi kan lave ud af det her, rigtig mange, okay, uh, så nu kan vi lave vores ø gigantisk stor, hvilket jeg er rigtig, rigtig glad for, så, uh, lad os lige hurtigt få gjort det, til, lad os, uh, hurtigt få gjort det, uh, lige her, sådan lidt ud af her, ja, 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 den virker... Nå, det er fordi, der er vand under. Åh, oh, okay. Ja, ja, ja. Of course. Selvfølgelig. Det er jo sådan, det fungerer. Okay, okay, okay. Det er super glad for det der med, at man kan sætte en cobblestone, uden at vandet det forsvinder. Øh, hvilket... Det, det, det finder jeg bare fantastisk. Altså, så er der stadigvæk vand i selve blokken, hvilket jeg er kæmpe fan af. Jeg er gigantisk fan af det. Sådan der, simpelthen en meget større ø nu, hvilket jo er super. Så kan jeg rende lidt mere frit frem og tilbage, hvilket er lækkert. Jeg har kun en ting at sige, og det er tusind tak, fordi du har set den her episode. Jeg håber, at vi ses inde på Overcraft serveren. Der er en IP lige nede i beskrivelsen. Der er en Discord server, hvor du kan joine og alt muligt andet fis. Jeg håber, vi ses inden Der kommer nok også en survival serie. Det er nok den primære serie, der kommer. Og der kan I selvfølgelig være med, fordi det er en server, og det skal selvfølgelig udnyttes, så vi skal selvfølgelig lave noget sammen. Ved hvad? Tusind tak fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig noget af den her video. Kunne I godt lide den, så husk selvfølgelig at like, subscribe, tryk på klokken. Og husk, at serveren afhænger af jer. Hvis den klarer sig af helvedes det, så lukker vi den. Altså, så er du så er bare øv, Men <laughs> hvis I synes, det er awesome, så bliver vi selvfølgelig ved. Ved hvad? Vi ses selvfølgelig bare næste gang.